Nå, piger, glæder jeg til, at der kommer en ny hest? Ja, helt sikkert. Nå, er det den bil, der kommer nu? Oh my god. Jeg kan ikke se nogen bil. Det er lige meget. Men, yay, der kommer en bil nu! Nå, lad os gå hen og finde den. Piger, I bliver bare her. Okay. Nå, lad os finde den. Er det den der bil? Det kan det da kun være. Hallo! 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 Er det dig, der hedder Peter? Det håber jeg da. Fordi det er også der skal have en ny hest. Ja, det tror jeg faktisk. Må vi bare tage bilen nu? Og hesten? Ja. I får bare bilen og det hele. Yay! Tak! Nu er jeg fattig. Hvad med dig? Nu har han ikke noget liv. Nu må han bare ligge der. Nå. Men lad os få den nye hest ud. Oh my god, han har ikke sættet bakker på. Nå. Det er da bare lige meget. Så skal jeg bare have den der fine nye hest ud. Nu er den fin. Kom, lille ven. Kom så. Rolig. Oh my god. Du er simpelthen for sød. Og så vælter du igen, selvfølgelig. Nå, du kan... Jeg skynder mig lige hen, og så finder jeg lige bilen igen. Han er så sød, lille ven. Så er vi derhenne. Oh my god, jeg glemte hesten. Nå, men så kan I lige tale. Nå, men jeg ved, hvordan den nye hest ser ud. Jeg håber bare, den bliver så fin i hele verden. Ja, og ved I hvad? Det er faktisk min hest. Den nye hest er faktisk min. Men jeg vil gerne låne den. Men det er min hest. Så, ja, det er det der. Men ja, selvfølgelig må jeg låne min hest. Der er bare lidt problemer, fordi den der hest, den er jo sindssyg. Men man skal ikke vende sig til den. Ja, det skal man da. Min Fiola. Ja. Men vi har bare et lille problem. Det er lige meget, vi har et lille problem. Pause. Kom så. Der kommer de jo. Nej. Se lige, hvor fint den nye hest er. Nå, men jeg skal lige hente hende ind. Vent. Fiola? Ja. Eller Mathilde hedder den. Mathilde, det er jo din hest, så vil du ikke gerne have en ridtur på hende? Selvfølgelig. Pia, I kan lige sætte jeres hest op. Okay. Godt, så går lige hen og viser dem rundt. Lige der.